Henrik fra Danish Bike. Er du et marked for et nyt carbon disk hjulsæt, så kig med her. Vores Kelvin disk hjulsæt fås i 33, 38 eller 50 mm. Det er bygget med straight pull nav, som passer både til Shimano 1011 speed, XDR og så IKAR 13 speed, det vil sige hjulet er fremtidssikret i forhold til dit eventuelt fremtidige setup. Derudover har vi valgt at bruge Pillars Wing 20 Air, som er en Aero Air, som er specielt designet til netop, når vi har disknav, som, hvor der står belastning under nedbremsning. Så kig forbi Danish Bike, hvis du vil have en lille opgradering til din cykel. Vi ses.